Det bliver spændende. Det er spændende. Nå, feedback-niveauer. Vi skal kigge lidt på, se om vi ikke kan få lov til at køre denne her friske. Den er bare død. Hvorfor er den jeg vil ikke redigere lortet. Jo. Det havde været sjovt, hvis jeg gjorde det. Hvis det nu bare havde virket. Skal vi prøve det? Det er meget sjovt, det er det. Ja. Sådan der. Yes, okay. Det er feedback-niveauer. Boom. Yes. 4 niveauer. Opgaver, proces, selvregulering og person. Du skulle komme med eksempel på Opgaver. hvordan kan vi give det? Ja, opgaver, proces og selvregulering. Opgaver. Hvad er feedback på opgaven? Det er... ja, den er samlet rigtigt. Det var fandme godt. Det kunne være en mulighed. Den er samlet rigtigt. Hvis vi nu sætter strøm til, virker den så. Hvad kunne vores... hvad kunne min eksempel være? Det er jo rigtig meget, at... Jamen, når du nu har siddet og kodet noget, det er lidt det der, virker det ikke. Ser det rigtigt ud? Er det noget som... Altså, er det løst efter det design, man har bedt om? Ja, vel de der... Det er det sådan, det er. Er det en ja-nej, ikke? Det er lidt en ja. Eller check. Ja, du får 12, ikke? Så nu vil den gerne. Det var dog ja. Underlige tegn bag ved kameraet. Processen. At man... Hvorfor? Under denne her... når eleverne er i gang. Ja, hvad sker der? Hvorfor gør den det? Altså, jeg tror, det første spørgsmål, vi begge to bliver stillet nogle gange, er vel, den virker ikke. Og hvorfor virker den ikke? Ja, den virker ikke. Nå, hvad har du gjort? Ikke noget. Ja, den virkede i går. Andre har brugt, hvor den virkede. Vi kan ikke få den til at virke. Jeg kan ikke få den til. Og så er det jo, ja, at processen i det er, men er det den rigtige rækkefølge? Er det... Har man gjort noget andet? Har man byttet rundt på nogle ting? Det er i hvert fald det, jeg tænker, når det er. Jeg tænker proces, som altså, når de sidder i noget, de er på vej et sted hen. Hjælp dem videre. Ja. Men også dem igennem processen, ikke? Ja. Og måske skubbe lidt. Ikke give dem løsning. Bestemt ikke give dem løsning, men skubbe i den, komme med idéer til, hvad man kunne prøve. Det kunne egentlig være, ja. Det må være noget feedback i forbindelse med selvregulering. Ved det sagt i dag, det der med, jamen, altså, jeg synes også, det har noget at gøre med, hvor eleverne er i deres forløb. Hvor er de henne? At du har nemmere ved at tale selvregulering med de gamle elever, med de elever, der er ved at være. Slutdelen af et forløb, frem for i starten, ikke? Jo. Og der er de også selv blevet mere opmærksomme på. Og det er også det, at vi træder lidt tilbage. Så er vi tilbage i stedet for. Og bliver mere den her, når man den mere konsulent. Ja. Så det er sgu jo. Jamen, nej, det var højklam. Det skulle være den der. Der er ikke noget. De personer, vi kan rose hinanden. Det var lidt feedback på 3 niveauer. Ja. Live optaget. One take. Opstartsproblemer. Nå. Ja. Alt begyndte til at svære. 4,5 minutter. Sådan.